Hej, Signe. Hej. Når er du i køkkenhaven? Jamen, jeg betragter det her... Det er sådan en fald sammen have, eller hvad kan man kalde det? Er det ikke en vild skovhave? Det er en fantastisk katastrofe, kan man vel kalde sådan noget, ikke? Nej. Men jeg har lige set, der er kartofler stadigvæk. Nej, fedt. Og kål. Og kål. Ja, ja. Og så prøv at se en løgkar, så hvordan sådan en den finder ud af at... Og gro her. Og gro lige her. Ja, og lidt dild og... Ja, jamen, der er noget. Jeg har høstet masser af ærter og andet, men ellers så har den været... Den har været meget alene. Ja. Ja. Man kan jo ikke være overalt. Nej. Men må jeg se himmelkassen? Kom, lad os futte op. Jeg har lavet en kan te. Ja, jeg er jo altså højt i skræk, men jeg skal nok prøve. Ja. Jeg er nok ikke det første menneske med højt i skræk, du har besøgt. Jeg har været et par stykker. Har du været et par stykker? Som... Klarede de det? Dødsangst? Ja, ja. Ja. Jamen, vi blev lidt forsinket, fordi vi måtte lige have Emil med op. Ja. God gamle Emil. Emil, han vil gerne være med. Ja. Hvad sker? Emil er Sines hund. Jamen, du har endda glemt ham op på gården engang, kan jeg huske. Ja, det har jeg inde på dit kontor. Ja, så jeg kender Emil rigtig godt. Nej, men det er jo fordi, jeg har passet ham i mange uger indimellem, når jeg har været på ferie, da han var han gøde dernede. Ja, ja, ja. Velkommen, Signe. Tak. Hvad hedder det? Jeg glæder mig til at snakke med dig. Det er faktisk længe siden. Ja, det er. Men må jeg ikke lige skynde mig at sige, altså, denne her himmelkasse, hule, eventyr og landskab, hvor er her fantastisk. Altså, tillykke med den. Tak for det. Det er virkelig, virkelig fuldstændig fantastisk. Det er sådan mit hud. Ja, tillykke. Jeg sov her i fredags til lørdag, og havde det virkelig skæg. Det er godt, du ikke er blevet for gammel til at lege. Ja, sidst jeg mødte dig, der havde jeg været på sådan en dagskonference nede på havnen i Korsør, sådan et byudviklingsprojekt. Jeg troede, du var på Lolland. Ja, på Lolland, undskyld. Nakskov. Ja. Undskyld, det er mig, der slog ud af det. Det var i Nakskov. Og vi mødte så begge to op hos Kim Raabæk og hans søde kone, Christa, på Pumle Nakke, hvor han har lavet en restaurant. Og du har også flyttet derned. Og der kørte hjem og tænkte, wow, det er simpelthen modigt og vildt. Hvordan kommer du til at tage sådan en beslutning, så du ender der? Altså, det er jo fordi, jeg er ekstremt impulsiv, ikke? Og jeg vil sige, jeg er ikke flyttet. Jeg har købt en flexbolig, så jeg har skiftet et sommerhus ud i Tisvildeområdet med et sommerhus på det sydlige Lolland. Ja. Og det er selvfølgelig ret vildt, men vildere er det jo heller ikke. Altså, jeg har stadigvæk min dagligdag i byen. Og det kom så af, at jeg tænkte der under corona, jeg blev aflyst. Jeg lever over at være foredragsholder, og jeg blev så aflyst sådan halvandet år ud i fremtiden. Ja. Ikke? Blev virkelig, så tænkte jeg, om jeg må have min egen lade, sådan så jeg kan holde min egen julemarked og mine egne talks. Og vi også kan lave, jeg har sådan et lille firma, hvor jeg laver botanisk gin med mine sønner. At vi kunne så have et sted, hvor vi kunne have smagning, og vi kunne lave det hele selv. Så ledte jeg efter en gård, og jeg ledte egentlig oppe i Gribskov. Så var der nogen, der skrev til mig, at jeg skulle prøve at komme ned til Lolland og se, at de havde noget til salg. Og jeg kan huske, det første, jeg skrev, var, at jeg skal ikke til Lolland. Og så kom jeg ned og så det. Og jeg har aldrig været i byen før. Jeg har aldrig været i området før. Og så nåede jeg kun at se hallen og den ene stue, og så sagde jeg, at jeg tager det. Ja. Jeg tilbragt 5 dage dernede, da jeg lavede noget, det jeg tog for 4 år siden. Ja. Og jeg kommer selv fra Møn og har været meget i Stubbekøbing på Falster. Så jeg kender området relativt godt. Jeg tænkte, det er godt nok langt væk. Jo, men hvis du boede i London eller New York, så er 1,5 time ikke så langt væk. Altså, det er 1,5 time i bil, hvis du ikke kører myldretid. Og det er jo ingen afstand. Men hvis man nu har mødt, altså Stubbekøbing, hvor jeg faktisk tilbragte rigtig meget af min barndom over hos min mormor, fra far og far, der både var fisker og den sidste rigtige købmand i byen. Når man så kommer der ned i dag, 50 år senere, jeg kan godt huske, da jeg var 5 år, min morfar
trætønde med fermenteret sild i. Ej. Og skuffer med... Han var købmand i byen? Ja, han var købmand i byen, ikke? Og hele det liv, der var med... Nede på havnen og op på hovedgaden, hvor min farmor solgte min farfars fisk, for eksempel. Og på kryds og tværs var der liv. Og når man så kommer der i dag, der er det altså... Stubbekøbing, det er så godt nok på Falster. Ikke Lolland, men det er jo nærbeslægtet, ikke Lolland-Falster. Man bliver virkelig sørgmodig, når man går igennem. Så jeg synes, det er beundringsværdigt, at du prøver at sætte strøm til det også. Flytter derned i stedet for at hoppe op på... At du havde et hus op ved, tæt på Tisvilde, ja. I Gribskov. At du så laver sådan en modtræk, det har jeg meget stor sympati for. Så Det var jo tilfældigt, men jeg kan... Altså, fordi jeg også selv kommer fra Sydsjælland, og jeg er vant til, at... Altså, for eksempel er der... Altså, jeg siger næsten altid, at jeg kommer fra Haslev i alle mulige sammenhænge. Og det er lidt fordi, at jeg engang er blevet korrekset ude i Charlottenlund, ude på den skole, hvor vores sønner gik, om at, hvor jeg sagde et eller andet, men om jeg kommer fra Haslev, og så fik jeg at vide, at det har vi lagt mærke til, at du siger, men det skal du ikke sådan gå, altså det er jo ikke noget at prale af, det skal du ikke gå og sige. Og det synes jeg bare var så sjovt, at så siden har jeg sagt det, fordi det er jeg faktisk virkelig stolt af og glad for, og jeg synes slet ikke, at folk, der tror, at det ikke er noget, ved, hvor smukt der er på Haslevkanten. Mm. Og derfor så synes jeg jo også, at jamen, altså med et åbent sind, når man er ude og lede efter et nyt sted, og et hus med meget plads, og måske en lille gård, jamen, så giver det da meget god mening at kigge alle mulige steder. Jeg vil ikke have nogen bro, og jeg vil ikke til Bornholm, fordi det var under corona, og der var ligesom lukket ned. Så jeg synes, det var alt for svært at have et sted, hvor man ikke kunne komme gennem Sverige, eller man skulle langt med færge, eller man skulle over broen til Fyn. Så der var sådan nogle ting, så jeg ville kun være på Sjælland eller nedad. Altså sådan, så jeg altid kan komme frem, ikke? Ja. Men ellers er der jo ikke, altså, der var jo ikke sådan noget med, at jeg tænkte, nå, det er ikke fancy at flytte til Lolland, så det kan jeg ikke. Altså, det er jo bare sådan noget snobberi, altså. Ja. Det er jo også, og når man er glad for natur, er det jo også spændende at se meget forskellig natur. Jeg læste ikke op på dig, da du skulle komme. Jeg tænkte bare... Du kender mig så godt. Jeg kender, men jeg støtter også ind i et af dine seneste post om gamle vinduer på dit gamle gymnasie. Ja. Jeg fik sådan en hel kuldegysning, og jeg tænkte, wow, hvor er det vildt, at du går ud og stiller dig midt ud i den potentielle storm, der kan komme ud af det med og imod. Ja. Det er rimelig radikalt og aktivistisk og tage sådan en op, både når du har så mange følgere. Det er mange følgere på en gang. Prøv at forklare, hvad det var, du gjorde der. Jamen, jeg kunne ikke andet. Altså, det er jo, når man brænder for det, man laver, og har haft... Jeg har skrevet om gamle vinduer i 30 år, eller et eller andet. Jeg voksede op i et hus, der hørte til Bremved Gods, som havde virkelig smukke gamle vinduer. De blev så fjernet for 15 år siden, da min mor flyttede fra huset, og der blev sat plastikvinduer i. Jeg er bare vokset op med at vedligeholde med linoliemaling og altså passe på det og bygningskulturarv og alt det her. Ja. Jeg har så ovenikøbet brugt Haslev Gymnasium i min foredrag som et godt eksempel på nogen, der bevarede bygningskulturarven med de her vidunderlige måske 200-300 gamle kæmpe vinduer i kernetræ med 9 år gamle fortsatsvinduer, så de var fuldstændig energitætte. Kun 9 år gamle. Ja. Bare et fag. Bare for, de koster 30.000 at få lavet. Og dem er der flere hundrede af? Dem er der flere hundrede af. Det er lavet for 9 år siden. Det ved jeg som et faktum. Det kunne formentlig holde i 100 år. Selve vinduerne kunne holde 100 år nu med en lille smule maling. Man kunne have lavet et projekt i en by, der har mange stolte håndværkstraditioner. Kunne man have lavet et projekt med unge mennesker inddraget? Det er en ungdomsby, mange skoler. Man kunne have lavet alt muligt. Det vildeste er så, at jeg tilbød for et langt stykke tid siden, skrev jeg flere mails, ringede i hvert fald 5 gange til sekretæren på gymnasiet, for at snakke med dem om, skulle vi ikke prøve at få det her gymnasium fredet? Det betyder, at man slipper for ejendomsskat, slipper for nogle udgifter og kan få nogle store tilskud, men også, at man kan søge midler hos for eksempel Realdania og alt muligt andet. Det tilbød jeg at gøre gratis, bare for at sige, at det var ikke for at lave en arbejdsopgave for mig selv. Jeg tilbød at gøre det helt gratis. Jeg fik ingen svar. De svarede mig bare ikke, fordi de var ved at vedtage det her. Renoveringsprojekt. Og jeg nåede at skrive, inden
de vedtog det. Så ja. De kunne have sagt, det var da spændende, vi ved ikke noget om gamle vinduer, men kom og fortæl os. Ja. Og så kommer jeg så tilfældigvis derned, fordi jeg skal levere gin, og min søn, der skulle levere gin, han er på højskole, så jeg kommer ned og leverer gin til en nærliggende butik. Jeg ser, at der er et kæmpestort stillads på... Jeg tænker, det er simpelthen løgn. Jeg tror ikke på, hvad jeg ser. Jeg bliver nødt til at tage bilen hen til gymnasiet, og så ser jeg, at nu starter det her projekt, hvor man sætter nye vinduer i et gymnasium fra 1916. Jeg har selv lige istandsat vinduer fra 1870. De vil kunne holde 100, 200, 300 år endnu. Og de er perfekte. De vinduer, man sætter i nu, de kan holde maks 20 år, fordi det er den kvalitet, man kan få nu. Og jeg vidste faktisk ikke, hvad jeg skulle gøre. Altså, jeg blev meget ked af det. Jeg blev meget berørt af det. Fordi at jeg føler, at hele mit virke som klimaformidler og klimaaktivist. Og jeg havde faktisk helt konkret prøvet at gøre det gode her som aktivist. Ja, og hjælpe dem. Og hjælpe, uden egen vinding. Og så altså, tænker jeg bare, altså når det kan lykkes, så er der intet, der kan lykkes. Og vi er altså på vej mod en temperaturstigning på 2,7 grader nu, ikke? Ligger vi på nu. Ja. Og jeg er begyndt at græde, altså fordi det blev bare sådan et fuldstændig symbol på, at det ikke nytter. Altså jeg prøver, i øjeblikket holder jeg foredrag hver dag, og prøver at være det der mundre indslag, der kommer efter Jesper Theilgaard, ikke? Og vi skal nok, og vi arbejder nedefra som græsrødder, og det skal de nok små gå, ting, og de små ting skal nok lykkes. De hører ikke efter os, og dem, der ikke hører efter, og dem, der vil det onde, de er flest. Prøv at slå... Og fordi jeg nu har skrevet om vinduer, så begynder jeg at få alle mulige reklamer for vinduesudskiftninger ind i mit feed. Plastik og aluminium. Plastik og lort. Ja. Dem, der er politikere, og dem, der sidder inde i Energistyrelsen, i Energiministeriet, dem, der påstår, at vi skal udskifte vinduer, fordi det er energirigtigt. Det er ikke energirigtigt. Vi skal have fortsatsruder på, men vi skal ikke udskifte. Fordi det at skabe nye bygningsdele er det absolut mest belastende, vi overhovedet kan komme i nærheden af. Det står for 40% af vores belastning, vores carbon footprint over en livsperiode. Jeg var sammen med nogle dygtige folk. Det var blandt andet en Velux-kompetence, som de havde regnet på. River du et eksisterende hus ned og bygger et nyt, der så er vedligeholdelsesfrit og... Og energirigtig i den helt rigtige klasse. Men det tager altså 100 år i emissioner for sådan et hus vedkommende, før du ligesom er i balance igen. Ikke? Mm. Fordi det er så klimabelastende at opføre et hus, og i øvrigt også at rive det ned. Ja. Så det er også meget en gåde, hvorfor man ikke kan se løsningerne og implementere dem. Man tænker slet ikke på, at det her nye vindue, det er blevet produceret i Kina, fragtet fra Kina, eller produceret et eller andet whatever sted, af alle mulige dele, der kommer fra nogle forskellige verdensdele. Nogle af tingene er noget knappe ressourcer. Men det der bare er interessant, det er, at du tager fat i sådan noget for sagens skyld. Du gør det endda gratis. Jeg kom i tanke om, du skrev også engang en ansøgning til Ida Aukens månedens pris, hvor jeg pludselig fik en henvendelse, at nu havde jeg fået månedens pris på baggrund af en opfordring fra dig, som handlede om at skulle lave have til maver i Bernstorff Slotshave. Nå ja, det er rigtigt. Ja. Ja, det er rigtigt. Du må da bruge halvdelen af dit liv ude i filantropi. Og, ja, det gør jeg også. Ja. Lad mig starte et andet sted, Søren. Det handler jo om faktisk, det tænkte jeg på også med den allerførste sætning, du sagde her, da vi var sammen i dag her ved bordet, at hvor det kom fra... Det kommer faktisk fra, at jeg var ude for en ulykke, da jeg var 17. Og det den der trafikulykke, jeg var ude for, da jeg var 17. Og jeg har hele tiden følt, at der er hele tiden meget få dage tilbage. Det kan jo godt være, at jeg bliver 70 eller 90. Mm. Men den der med, at når du hele tiden har den der følelse af, at der er kun et par dage tilbage, så skal du skynde dig og gøre en forskel, mens du er her. Og så giver det lige pludselig mening at skrive, hey, skal Søren ikke lave skolehaver ude i Bernstorffshaven, selvom at mine egne børn var blevet for store, så det var ikke noget med, at de selv skulle til. Men det synes jeg bare var en god idé, og hvis jeg gerne ville gøre en forskel, mens jeg er her på jordkloden. Og når man hele tiden har den der følelse af, der er ikke så meget tid tilbage, eller hvad hvis nu der ikke var,
så vil man jo gerne, og det er også derfor, jeg sådan tænker, hvad hvis nu jeg kunne være med til at redde vinduerne på Haslev Gymnasium? Ja. Sådan der har det jo været, ikke? Men jeg vil sige, at lige den her storm med de vinduer, og det jeg har skrevet de sidste par dage, og pyt vær med, jeg mister en masse følgere, det gør ikke noget. Det er jo dem, der ikke synes, at klimaet er fedt at høre om, og de behøver heller ikke være på min kanal. Nej. Det har simpelthen slået mig lidt ud. Ja. Altså, det har sgu slået mig lidt ud. Jeg plejer at være så munter. Det må vi gøre noget ved. Ja. Ja, jeg kan godt se, at du er helt rørt. Ja. Det bliver jeg også. Ja. Men med det... Jeg har lavet noget bedre til dig. Tak. Ja, sammen med Mette. Så vil jeg begynde at græde begge så. Jeg har også forstået nogle roser til dig. Tak. Nej, og sammen tak. Med det, der synes jeg, vi skal gå ud i livet og sige, den tid, vi er her, den skal vi bruge både med kærlighed og god energi på at vise løsninger til verden. Og gøre et forskel. Tak fordi du kom. Mange tak fordi jeg måtte.